Har du prøvet at flytte ind et nyt sted? Du kender ikke nogen. Du har kun hørt mærkelige lyde, men aldrig rigtig set eller hilst på den inde ved siden af. Hvad nu hvis du kendte din nabo? Ja, hvad nu hvis naboer og andre hjalp til, når en flygtning endelig flytter i sin nye bolig? Hvad nu hvis endemålet på en lang flugt og ventetid blev fejret med fest og fællesskab? Hvad nu hvis det kunne blive en god start, et godt hjem, et godt naboskab? Hvad tænker du? Er du frisk på flytning og fest?